Jeg hedder Kas, og jeg er her for at fortælle om nogle punkter, som det radikale venstre går ind for deres politik. For det radikale venstre handler ligestilling om at sikre muligheder og rettigheder, om at forhindre, at borgere bliver diskrimineret på baggrund af deres køn, seksuelle orientering, etnicitet, religion eller handicap f.eks. Vi arbejder for at skabe et mere rummeligt uddannelsessystem og et arbejdsmarked, hvor der er plads til alle, som der kan bidrage i hvert fald. Det radikale venstre er parat til at bruge lovgivning til at skabe mere ligestilling og et bedre arbejdsmiljø for alle. Så er det punkt 2, vores udlændingepolitik. Radikale venstre mener, at danskere skal have ret til at bo i deres eget land, også selvom de er gift med en udlænding. Børn skal kunne bo sammen med deres forældre i Danmark, også selvom en af forældrene er en udlænding. Radikale venstre tror på god integrationstiltag, ikke på urimelige regler, der lukker folk ud på forhånd. Det radikale venstre ønsker kort og godt sagt en værdig udlændingepolitik og en god integrationspolitik baseret på respekt og samarbejde. Forsvar og sikkerhedspolitik er så næste punkt. Det radikale venstre mener, at EU skal påtage sig en større international sikkerhedspolitisk ansvar. Og så at Danmark selvfølgelig skal tage en større del af det ansvar. Derfor ønsker vi at afskaffe forsvarsforbeholdet. Det radikale venstre har et syn om et stærkt internationalt retssamfund, hvor stater handler efter folkeretten, og hvor overtrædelser af de internationale spilleregler bliver straffet meget hårdt. Halløjsa. Så er det jo næste punkt igen, det er så vores SU. Det radikale venstre mener, at der er langt bedre måder at få de unge til at komme hurtigere igennem deres uddannelse. For eksempel bedre muligheder for sommerkurser, eller flere årlige optagelser, eller 10 SU-klip i bonus til hurtigere studerende, som gennemfører deres studie på hurtigere end en normal tid. Og så vil vi afskaffe værnepligten, ikke mindst tid på deres uddannelser på grund af værnepligt. Det er jo åndssvagt. Og til sidst skal det kun være folk, der gerne vil ind i militæret, som skal ind i militæret. Ikke folk, der bliver tvunget på grund af værnepligten. Derfor ændrede de her lovgivninger om fuck den helt op til sidst. Radikalt god integrationstiltag. Kort sagt, en vældig eller en værdig ønsker vi at afskaffe forsvarsforbeholdet. Hejsa. Så er det sikkerheds... Goddag. Næste punkt er så forsvars- og sikkerhedspolitik. Det radikale venstre.